Badeværelset havde fliser fra 70'erne. Toilettet var sat op på en pedestal, og vi fandt aldrig ud af, hvorfor at toilettet var sat op på en pedestal. Men noget af det første, vi gjorde, det var at gå på internettet og begynde at søge rundt omkring. Og på et tidspunkt i den proces, så falder vi over et firma, der hedder Bad & Fliser. Så der kørte vi ud og kiggede på deres showroom derude og mødte en ung mand, som viste os rundt og præsenterede nogle idéer. Han spurgte ind til lokale størrelse og hvad vi havde tænkt os, og så lavede vi en lille tegning og drøftede om plads og muligheder. Vi havde den tanke, at det skulle være så simpelt som muligt, så der ikke var for mange ting derinde. På badeværelsen der tog vi nogle beslutninger om, at vi ville gerne have gulvvarme. På vores badeværelse var der ikke gulvvarme i forvejen, og det er fjernvarme, vi har dernede. På nuværende tidspunkt er det sådan, at vi kan køre med fjernvarme om vinteren og el om sommeren. Vi havde en tanke om lys dernede til badeværelset, og skulle vi have spot op, eller hvad skulle vi gøre? Og vi valgte en løsning med et skab, som blev anbefalet af et vægskab, toiletskab, med indbygget lys i. Brugskabinen er så stor, så jeg er en stor herre. Jeg kan stå der uden problemer og tage et brugsbad. Det er meget velfungerende. Vi er meget glade for resultatet. Hver dag er en drøm at komme derned.